Goddag. I denne uge blev en 28-årig mand ved navn Asad Habib idømt 7 dages betinget fængsel for at drive 2 websites med racistiske vittigheder. Og jeg har bare behov for at sige, at hvis man sidder derude med indvandrerbaggrund og er forvirret nu, så kan jeg kraftedme godt forstå det. Nu har de danske politikere bare været massivt racistiske i årtier, og så er der en fyr med indvandrerbaggrund, der lægger 100 vittigheder på internettet, og så er vi bare sådan, fængsel! Han skal i fængsel! Ja, jeg kan fandme godt forstå, hvis der sidder folk derude nu, der er sådan lidt, undskyld, jeg troede, I ville have, at vi skulle integreres, eller hvad? Altså, what? Jeg troede, at racismedommen var en del af indfødsretsprøven, eller har jeg læst det forkert eller noget? Det er selvfølgelig en historie, der får meget opmærksomhed, fordi den rammer en hårdt trængt minoritetsgruppe i det danske samfund. Alle landets racistiske onkler ryster i bukserne. Hvor skal de nu få deres materiale fra? Hvad? Skal de selv finde på det? Det tror jeg nok ikke kommer til at ske. Altså hvis det skal til at give fængselsstraf og lave racistiske jokes, så skal politiet umiddelbart til at storme samtlige familiefester på Vestjylland. Det er mit bud. Jeg ved heller ikke som sådan, om fængselvæsenet lige er klar til at få tusindvis af boomermænd ind og spjælde lige pludselig. Hvad kalder du det her? En tramvæg? Den tror jeg sgu bare godt lige, jeg kan lave lidt billigere for dig. Ved du hvad, jeg har faktisk lavet en aftale med kaninerne om, hey, kom tilbage, jeg skulle lige til at sige noget pisse sjovt og originalt. Til de af os, der ikke kender hinanden, så skal jeg måske også starte med at forklare mit eget forhold til racisme. Jeg er vokset op på Vestjylland i 90'erne i sådan en helt kridhvid boble. Du ved, der var ingen mennesker, der var mørke i huden, udover dem, der kom ud af solariet. Og lad os være ærlig, de var mere orange. Jeg registrerede som barn slet ikke den racisme, massiv racisme, der var rundt om mig. Og jeg har været ret heldig, at jeg ikke har absorberet den. Og så som 19-årig, så flyttede jeg til København og får venner med indvandrerbaggrund. Og op igennem nullerne har fået lov til at opleve den fuldstændig absurd, massive racisme, de er blevet udsat for i helt almindelig byliv. Altså som slet ikke noget med fjollede jokes. Altså sådan helt brutal, ægte, løbende, slet ikke morsom racisme, som har præget mig virkelig meget til oftest, når jeg optræder live, og også i de her taler, det ved de, at der har set mange af dem være tydeligt antiracistisk. Og som i øvrigt også var mig til at stille spørgsmålstegn med, om det er politiet, der skal håndtere anklager om racisme, eftersom de selv er okay racistiske selv. Altså, hvis vi bare ser bort fra hele det der racist profiling, hvor de jo stopper alle, der har en pigmentering, der er lidt mørkere end kartoffel. Og bare lige forholde os til, at jeg tror, der er okay mange racistiske jokes i den danske politistyrke. Jeg kalder mig konspirationsteoretiker, men det tror jeg umiddelbart. Altså, jeg ved ikke, om vi som sådan er klar til at sætte politiet ind i en situation, hvor de skal ind. Ja, vi har fået en anmeldelse om racistiske jokes herude. Hvad er det, du har sagt? Okay, det er faktisk meget god, den der. Jokesene på Asad Habibs website er jo altså sådan noget sygt outdated vitser for sådan en halv humørteam-agtig. Det er som sådan noget med, du ved, noget med afrikanere og slaver, og noget med jøder og ovne og sådan noget. Det klassificerer sig nærmest ikke engang som jokes, medmindre du ikke har fået opdateret dit verdensbillede siden 1940'erne. Altså, en af jokes, der er sådan, jeg er ikke racist, min skygge er sort. Hvad? Altså, er det overhovedet en sætning? Altså, hvad fanden foregår der? Det der er nærmest lidt sød. Hvad kalder man bryster på tyrkisk? Kebabser. Altså, hvad? No. Altså, jeg skal kraftigt være heldig for, at jeg ikke var domsmand i den sag. Jeg havde givet 14 dages ubetinget fængsel for ordspil. Det er faktisk heller ikke teknisk set selve jokesene, der er problemet. Det er selve det, at de er på et website, fordi han er blevet dømt efter straffelovens paragraf 266b, der kriminaliserer, at en person offentligt eller med hensigt om udbredelse i en videre kreds siger racistiske holdninger. Det er selve det der med, at det er offentligt på et website, der ligesom er problemet. Så er spørgsmålet jo bare, hvad er definitionen af videre kreds? Det er jo, at du må vel godt sige det derhjemme så, kan man sige. Du må vel også sige det i en skurvogn, eller hvad? Altså, du må vel godt sige det i et stand-up show, hvis du kun sælger 12 billetter. Så er du vel home free på den. Så er du ikke i konflikt med loven jo. Du må vel teknisk set skrive alle de racistiske jokes, du har lyst til i avisen, fordi det er der ikke nogen, der læser længere. Det vil, altså, det slår mig lige ved, at det er ret genial elastik, det der med til videre kreds, fordi altså, det gør jo på en eller anden måde, at racistisk indhold er tilladt på forældet platform på en eller anden måde. Han skulle bare lagt de der jokes på U4, eller på TV2 Echo. Det havde ikke klassificeret sig som videre kreds. Problemet er det her. Racisme findes. Ja, yeah. Breaking news, don't shoot the messenger. Racisme findes, joke findes, hvad loven egentlig siger, er jo lidt ligegyldigt.
Det er jo underordnet. Det findes jo ude i virkeligheden. Folk er racistiske over for hinanden hele tiden. Danskere er racistiske over for indvandrere. Folk fra Jordan er racistiske over for folk fra Irak. Folk fra Mellemøsten er racistiske over for folk fra Afrika. Folk fra København er racister over for folk fra Falster. Du ved, altså, sådan er det jo. Altså, det er jo komplet ligegyldigt. Der er jo en helt seriøs... gennemsystemisk racisme i Danmark, i politikerne og i politikken, og hvordan, hvis du kigger på, hvordan nationalistiske politikere, hvad de putter ud af racistiske ting på sociale medier, og i årtier bare har mos på med en racistisk agenda, og så er der en fyr med indvandrerbaggrund, der lægger 100 videoer på internettet, og så er vi bare fucking fængsel, han har åbenlyst ikke engang selv fundet på dem jo, altså, for Christ's sake, altså. Prøv at, hvis Assad, han skal have 7 dages betinget fængsel for 100 racistiske videoer, så har jeg lige læst en klumme i Berlingske Tidende, der burde give fucking livstid. Har I været på Reddit? Vi er jo nødt til at genindføre dødsstraf. Prøv at, vi har i det her land, har vi en boliglov, som man i øvrigt topracistisk kalder ghetto-loven. Altså ghetto, du ved, det ord nazisterne brugte om de kvarterer jøderne boede i. Den lov, som sagde, at hvis der boede for mange med anden etnisk baggrund end dansk, og i øvrigt ret specifikt, ikke vestlig baggrund, så rev man husene ned. Det havde vi en lovgivning i Danmark, der sagde, hvis der var for mange med den forkerte hudfarve i en bygning, så rev vi huset ned. Med 100 videoer, det kan jeg godt se. 7 dages med betinget fængsel. Makes sense. Makes total sense. Er det hele en kæmpe stor fucking racistisk vildhed? Eller hvad foregår der? Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv.